Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi prøve at finde min bror. Og vi kan ikke finde ham, det er hans bror. Så har vi Niklas, der prøver at lave noget, jeg ved ikke, hvad han prøver. Så har vi prøver at finde hans bror. Han sagde til os, at han er over ved tandlæge. Og nu prøver vi at kigge. Måske er han derhen inde. Så er det ikke inde i tandlæge. Det gør ikke inde i tandlæge. Men jeg tror, han prøver at gemme os fra os. Han gemmer os. Han gemmer for os. Kan også lige se, hvor er han? Er han inde i tandlægen, eller hvad? Gemmer han sig sikkert inde i tandlægen. Jeg var for sjov, jeg hedder Beauty Booty. Se, den er hvide hus lige der, det er tandlæge. Hvor er han? Kan I se ham? Der er Nord. Det er lige der. Der er Jude. Det er over ved træet. Han er lige der. Det er ham over ved træet. Kan I se ham? Hvorfor ligger han ned? Det er ham over ved træet. Kan I se ham? Kan I se ham? Han er over ved træet.